inden vi går i gang, nu skal vi snakke om integrerede designprocesser i dag. Jeg holder en times oplæg, som giver en lille indflyvning af, hvad det er, og hvordan man kan arbejde med det, hvordan man arbejder med det ud i praksis, og hvordan I kan arbejde med jeres opgave. Og efter det, så kommer en, der hedder Mathilde Landgren, som er erhvervs-PhD på JV Arkitekter, og fortæller om, hvordan hun og de arbejder med det på et lidt mere forskningsbaseret miljø, hvor forskning og praksis ligesom hænger sammen. Men før jeg går i gang, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at høre, hvad er jeres erfaring med integrerede designprocesser? Er det nogen af jer, der har arbejdet med det tidligere? Er I kendt med begrebet? Har I hørt om integrerede designprocesser før? Ikke nogen? Nå. Så tager vi den derfra. Må jeg lige høre, hvad du har arbejdet med? Jamen, det er en sådan ret stor del af uddannelsen på arkitektur og design. Ja. Fordi vi har jo sådan lidt alle tre fagligheder indover. Du er fra Aalborg, ikke? Ja, ja. Så okay. Det er sådan eller egentlig krav til, når vi laver projekter og sådan noget, at det er den måde, vi arbejder på. Ja. Okay. Har I kigget lidt i bookletten om, hvad det er, integreret designproces er? Ja, en lille smule. Okay. Men i hvert fald, før vi kommer for godt i gang, så... Nå ja, jeg skal lige fortælle om mig selv også. Jeg er civilingeniør fra DTU. Jeg er dimitteret i 2001 som speciale inden for energiteknik og strømningsmekanik, hed det dengang. Så jeg kom ud til en rådgivningsingeniør som specialist, og når jeg så fratrådte efter 11 år, så var jeg mere generalist. Og det er faktisk et ret typisk billede for rigtig mange ingeniører. Man kommer ud, man har en eller anden spidskompetence, man er på et kontor, og så tilegner man sig nogle andre ting. Man bliver måske leder. Det blev jeg på et tidspunkt, så var jeg gruppeleder for vores Aarhus-kontor her, inden for energibæredygtighed inden i klima. Så jeg arbejdede hos en rådgivningsingeniør i 11 år med integrerede designprocesser. Alt jeg ved om integrerede designprocesser, det er sådan set det, jeg har lært der. Og så har jeg selvfølgelig lagt lidt ovenpå senere hen. Men det vil jeg fortælle om lidt senere, hvordan vi arbejder med det som rådgiver. Så har jeg undervist på arkitektskolen i 4,5 år, hvor jeg stoppede sidste år. Og så har jeg så været på VIA, på bygningskonstruktør her i et år. Så jeg har den fordel. Det er jo sådan, når man begynder at åbne op for en faglighed, jo mere man ligesom piller løgn, jo mere går det op for en, hvor lidt man egentlig ved om det. I starten synes jeg, at jeg vidste lige præcis, hvad integreret designproces var, og jo mere det, man ligesom folder det ud, så får man mere og mere, hvad skal man sige, man bliver mere ydmyg for, hvor meget man egentlig ikke ved. Fordi byggeprocessen er utrolig kompleks, der er utrolig mange kokke, og der går også utrolig lang tid fra ideen er opstået til, at det faktisk rent kører, som det skal. Så man kan sige, at jeg synes, jeg har været enormt privilegeret, som dels er på bygningskonstruktør nu, og har været på arkitektskolen, og mens jeg var hos den rådgivende ingeniør, der underviste jeg faktisk også lidt på Ingeniørhøjskolen her i Aarhus. Så jeg har prøvet også at bevæge mig lidt rundt i alle tre faglandskab, kan man sige, og der er rigtig stor forskel på, hvordan vi arbejder med byggeriet, og hvordan vi taler med hinanden om byggeriet, og det er sådan set det integrerede designprocesser, der går lidt ud på. Man kan sige, udover IDP, så har jeg arbejdet rigtig meget med dagslys. Jeg har projekteret naturlig ventilation til energirammen blev introduceret, og så holdt man op med at lave naturlig ventilation, fordi så kunne det ikke hænge sammen varmemæssigt. Vedvarende energi har jeg også arbejdet rigtig meget med, solceller blandt andet, og bæredygtighed som rent generelt. Så før vi kommer for godt i gang, så synes jeg, vi skal have retorikken på plads. Og med det så mener jeg, hvad er det, vi taler om, når vi snakker om integrerede designprocesser? Og man kan drage paralleller til bæredygtighed. Der er nogen, der siger, at vi laver et bæredygtigt byggeri, uden at være konkret om, hvad det faktisk betyder. For alle kan jo sådan set sige, at de laver noget bæredygtigt. Og jeg synes, at det er vigtigt for os, at vi sådan forklarer, hvordan vi mener i sommerskolens regi, hvad det vil være. Når man kommer ud i praksis, så er IDP noget, som bliver brugt både som en proces og som et produkt. Og når jeg skriver det som et produkt, så mener jeg, at man kan faktisk gå ud og sælge det som en ydelse, eller en særydelse. Vi har alle de helt almindelige traditionelle ydelser, så kan det være, at bygherren ønsker noget ekstra. Han vil gerne, at der er nogen, der skal lave dagslysberegninger, fordi det er undervisningslokale. Han skal være helt sikker på, at dagslys er i top til hans studerende, der skal sidde der for eksempel. Det gjorde de nede på Lavitas Park. Der skal man lave dagslysberegninger til alle klasselokaler. Det er ikke almindeligt set. Altså, man kan vælge at dokumentere det på forskellige vis. Eller det kunne man dengang. Men IDP, det kan også være en særydelse. Og den måde, som vi typisk blander det sammen på, det er, at vi har den integrerede designproces. Det er jo sådan set
det samarbejde, der kører mellem de forskellige fagligheder, mellem de forskellige samarbejdspartnere. En integreret designproces, det er selvfølgelig samarbejde mellem arkitekt, ingeniør og bygningskonstruktør, men det sørger man også samarbejde med bygherrer. Og i jeres tilfælde og opgaven på sommerskolen, så kunne det også godt være beboerne. De har også rigtig meget, skulle have sagt det her, og kan have indflydelse på det, på det design, det så udmynder i. Så har vi det, vi kalder for integreret design. Og det er typisk, det kan være en bygningsdel eller en bygningskomponent. Og nogle gange bliver de brugt lidt i flæng. Især nogle af dem, der udskriver de konferencer, de vil både det ene og det andet, uden egentlig at helt være skarp på, hvad det er, vi mener. Og jeg vil både påstå, at man kan faktisk lave integreret design, uden at nødvendigvis have en integreret designproces bagved. Og man kan godt lave integreret designproces. Det udmynder sig integreret design, men det er ikke sikkert, det er synligt, eller det er tydeligt, hvordan det er integreret. Den integrerede designproces, der kan man jo sådan set vælge, kan man så sige, når man så vælger at arbejde sammen fra start af, om man vil få taget det som helt karikeret. Skal vores installationer, skal det være synlige, vores føringsveje, eller skal det være integreret i selve bygningen, i rummet, i huset? Så, nu har vi det på plads. Er der nogle spørgsmål til det? Bare roligt, ja, vi vil pille løgnet ud. Det store spørgsmål, det er så, hvorfor laver vi så integreret designproces? Jeg synes, I skal lige kigge lidt på den her. Hvad tænker I om det? Er det noget, I kan genkende? Der er nogen, der har det tidligere håndværker. Er det noget, I kan genkende det her? Du nikkede lidt. Ja. Jeg ser det undervisende. Ja. Hvor er det går galt hen? Kommunikation. Kommunikation? Ja. Kan man pege på en af de her og sige, at det var egentlig der, det startede? Eller det var der, det begyndte at gå galt? Ja? Jeg tænker, det var super tidligt, at hvis programmet er noget af det første, så er det vel ofte der, hvis man ikke giver sig for, hvad det er, man ønsker, og folk ikke ved, hvilken... De to. Ja. Det er rigtigt. De to har ikke ret meget med hinanden at gøre. Jeg synes, den på mange måder fint afspejler det, jeg har set fra det, jeg har oplevet ude i praksis, at ofte så startede med byggeprogrammet, at byggeprogrammet faktisk ikke måske... hvad skal man sige, er i overensstemmelse med det budget, som byggeherren satte til side. Det er en klassiker. Men det kunne også godt være, at byggeherren har en vision for sit projekt, som ikke kun handler om pris, men som også handler om bæredygtighed. Hvor programmet måske ikke helt entydigt beskriver det. Og det kan være en benspænder. Ja. Spørgsmålet er så, hvad siger de så andre ude i praksis om integreret design? Arkitekter, de siger, integreret design er nemlig nøglen til et succesfuldt byggeri, da vi med integreret design formår at fremme tæt samarbejde mellem arkitekt og ingeniørfaget og afdække alle muligheder og faldgrupper, inden vi fastlåser design. Det er meget ambitiøst, tænker jeg. Det lyder rigtig, rigtig godt. Og man formår at afdække alle muligheder og faldgrupper, man skal måske være lidt forsigtig. Men der er ingen tvivl om, at der er nogle spillere, og det er bare et enkelt udtræk det her. Ude i praksis, som mener, at integreret design er noget, der er super vigtigt. Hvornår tror I egentlig, der er ingen tvivl om, der er interesse for det nu ude i praksis, men hvornår tror I, det startede? Har I nogen idé om det? Har I snakket om det på Aalborg, for eksempel? Lavede man integreret design for 20 år siden? Tror I det? Nej. Ikke ret meget. Det var sådan nice to do. I dag vil jeg sådan sige, det er need to do. Så for 20 år siden, så havde vi en anden bygningsalder. Og jeg vil sige, at i hvert fald fra min erfaring fra praksis, så de projekter, vi lavede før 2006, det var det mere sådan, hvad skal man sige, lystbetonet, og folk, der havde lyst til at prøve noget anderledes. Nogen, der var trætte af det der trælse samarbejde. Efter 2006, så blev det en nødvendighed. Hvad var det, der skete i 2006? Ved I det? Nej. I 2006 der fik vi et tillæg til vores bygningsreglement, hvor der var energiramberegninger i.
Og før det, der skal man ikke lave energirammeberegning. Og energirammeberegning er den beregner sådan set, hvor meget energi bygningen forventes at bruge til drift osv., hvor man putter det hele i en samlet skål. Før det, så kiggede man bare på enkeltkomponenter. Man kiggede på vinduet, man kiggede på osv. osv. Og så ovenikøbet, så strammede man den. Så man sagde, man havde sådan ret ambitiøse krav i Danmark. Og det har man jo strammet lige siden. De blev sådan, det var som et tillæg til starten, men så kom det ind i 08. 2010 fik vi også en ny, og 2015, sidste år, der fik vi også en ny, hvor det hele tiden er blevet strammere og strammere og strammere. Og det, som det har betydet, det har gjort, at det er rigtig, rigtig svært, at hvis man ikke snakker sammen fra start af, så kan det være rigtig svært at leve op til energikrav, og det kan blive rigtig dyrt i den sidste ende. Og mange gange, så ender man også med en løsning, der hedder, jamen så smækker vi nogle solceller på til sidst, som gør, at man kommer med mål. Men det er måske ikke det, som er hensigten fra start af, og man ser også flere og flere byggeprogrammer, hvor bygherren siger, vi vil, det er jo det inden for bæredygtighed og energi, men vi vil ikke have solceller. Velkommen til. Tak. Ja, jeg tror, vi skal rette lige en kamera. Den der? Ja. Nå, det er lidt opad. Skal den lidt opad? Det er bare til lyd, den her. Okay. Det tror jeg, det må være dig, Marlene. Er det bedre? Ja, det er lidt bedre. Det er lidt skævt. Ja. Okay. En anden spiller, Fagbladet Ingeniør, siger, bæredygtig byggeri kræver integreret designsamarbejde. Drop den traditionelle fasetænkning og lad ideen at flyde friere mellem arkitekter og ingeniører i designfasen via integreret designproces. Så lige pludselig så får vi introduceret, der er flere ting i den her, der siger, drop den traditionelle fasetænkning. Den vender jeg tilbage til lige om lidt. Hvad gør man, når man ikke laver IDP? Og så siger den noget om bæredygtig byggeri lige pludselig. Så spørgsmålet er, kan man lave bæredygtig byggeri uden IDP? IDP, integreret designproces. Hvad tænker I der? Hvad tænker du, Claus? Ja, det kan man faktisk. Yeah. Bæredygtighed, det er jo bare et vildt koncept, som alle kan tage og deltage i test. Så jeg vil sige, arkitekter alene, eller ingeniører alene, eller whatever, det vil sige faktisk sige bæredygtigt. Jeg tror bare, det bliver bedre, ved at man integrerer det forskelligt. I og med, at man får bedre diskussioner frem, og som vi ser i bare i tidligere uge, hvordan man kan komme til at diskutere sig mere åbent og se det fra en synspunkt. Så jeg tror sagtens, du kan. Jeg tror bare, det er bedre. Men... Og jeg tror, det er helt rigtigt. Og jeg tror også, det måske nogle gange kan blive dyrere, hvis man ikke tænker ind fra start af. Helt tilbage i nullerne, der havde vi en del projekter, der hvor jeg var hos den ingeniørrådgiver. Dengang var det tradition for, at arkitekterne tegnede og skitserede, og når de sådan var nogenlunde færdige, så leverede de tegningerne til ingeniøren, som så skulle tegne rør ind og så videre. Det var det, vi gjorde, fordi vi projekterede installationer og kiggede meget på bæredygtighed og sådan noget. Og så var det selvfølgelig dem, der kiggede på statik, de skulle også gå det igennem. Og så blev det så leveret til den, der skulle bygge det, kan man så sige. Og nogle gange så mødte vi nogle arkitekter, der havde tegnet det hele næsten færdigt, og så sagde de, så ringede de, så var de i helt panik, så sagde de, er I nødt til at hjælpe os? Ja, det vil jeg gerne, hvad skal vi gøre? Jamen, bygherren, de har sagt, de vil gerne have noget bæredygtighed også, så det skal vi også sætte på. Okay, sagde vi så, lad os tage en snak om det. Og det var sådan set, der kunne vi så set se, at der var ikke så mange muligheder. Der er muligheder for at gøre det. Man kan gøre nogle ting. Men der var flere muligheder i starten, og før de var kun noget for langt med at tegne. Og dengang var det tradition for, at man arbejdede sådan lidt mere adskilt i forhold til hinanden. Jeg ved ikke, om I kender den her, men det den siger, det er jo, at vi har de forskellige faser i byggeriet. Og den siger sådan set egentlig, at hvis man nu vil bygge noget, der er bæredygtighed, så hvis man tænker det ind fra starten, hvis man for eksempel allerede i programmet gør sig nogle tanker om, hvad det her, det skal kunne leve op til, så vil prisen for det ikke være så høj. Men omvendt, hvis man skal have bæredygtighed senere hen, så kan det pludselig blive meget dyrt, fordi det også begrænser altså muligheder. Så det handler et eller andet sted om at tænke sig ind allerede fra start af, og det er også der, den integrerede designproces sådan set starter. Så det her, det leder mig videre til den her. Så nu vil jeg prøve at se, kan I række hånden op, alle dem, der kender den her?
Godt. Og for dem, der ikke kender det, så det skal ikke være bekymret for, fordi jeg kan ærligt sige, at da jeg studerede, der havde jeg ikke, altså der hed den jo noget andet, men der kendte jeg ikke den her. Det var først efter, jeg kom ud i praksis. Men hvis I ikke kender den allerede nu, så kunne det være en god idé at lige hente den hjem. Man kan få den på Fris hjemmeside, og ja, jeg tror, der ligger sikkert også bare en hjemmeside som PDF, som man bare kan hente hjem. Og den beskriver sådan set, det er ligesom vores lille kogebog, når vi skal projektere et nyt byggeri. Og det man kan sige, det som den, altså hovedpointen med den er, at den skal, for det første, så skal den beskrive, hvad det er for nogle roller, vi skal have i projektet, og definere dem. Og så skal den definere noget ansvar. Det som den ikke siger noget om, så den siger sådan set noget om, hvad der sker i hver enkelt fase, og hvem der skal levere hvad. Det den ikke siger noget om, det er, hvordan vi organiserer os rent prismæssigt, altså hvilken type af kontraktform er det. Og det er min erfaring, at det har faktisk rigtig stor betydning for, hvordan man arbejder sammen, om man har en total rådgivningsopgave, hvor det kun sådan set er tegnestue og den rådgivende ingeniør, der sidder sammen, eller man har en total entreprisopgave, hvor total entreprenøren også er med fra start af. Jeg har prøvet begge dele i større projekter, og det er ikke for, hvad skal man sige, jeg synes, min egen erfaring, og det kan være, at billedet har ændret sig nu, men det har været, at det kreative rum har været en lille smule større, når der har været totalrådgivningsopgaver. Fordi man tænker jo, jeg tror ikke, at tegnestue og rådgivningsingeniør er lige så meget fokuseret på, om det så er realiserbart, eller bygbart, eller pris. Og det kan nogle gange være en fordel, nogle gange kan det være en ulempe. Det må helst ikke køre for meget ud af en tangent. Men det gør sådan, at man har kunnet jonglere med nogle innovative idéer i starten. Og så har vi den, der hedder partnering, som også kommer, der kommer mere og mere af, hvor man så ind og tager fælles ansvar. Den store fare ved den her, det er jo, at så kan man have nogle ting, der falder mellem to stole. Men det vi havde som, det vi gjorde, da hvor jeg arbejdede, det var, når vi lavede en ny aftale og en ny kontrakt, så vores tommelfingerregel var, vi måtte aldrig nogensinde referere til hele ydelsesbeskrivelsen. For hvis du gør det, så hæfter du for så mange ting. Du går sådan set ud og ser på den enkelte opgave, og så trækker du de ting ud fra ydelsesbeskrivelsen, som er en del af kontrakten. Vi har fået nogle episoder, hvor vi bliver sådan lidt bange i noget. Men i hvert fald, hvis man ser på det sådan her, så har vi selve ideen, det kan være en bygherre eller en kunde, der får en idé til et projekt. Så får han nogle rådgiver til at hjælpe sig med at lave et program. Det er typisk en bygherre rådgiver. Hvis man har et meget lille projekt, så kan det være en og samme firma, som er hele vejen igennem. Nu taler vi lidt større projekt. Så det hjælper sådan med at lave programmet, og bygherrerådgiveren sidder sådan tæt på bygherrens ene skulder, og skal være den kritiske stemme hele vejen igennem og forsvare bygherrens interesser. Så kan det være for eksempel, hvis man nu har en konkurrence, ligesom nu skal der blive bygget en arkitektskole hernede på godsbanen med lang tid. Der er 6 prækvalificerede teams. Altså alle kan have lov at byde ind. Jeg tror, der har været mellem 200 og 300, der har budt ind på den. Så har man så udvalgt nogle teams. Man går ind og ser på CV, altså firmas referencer osv. for at vælge dem. Og nogle gange så vælger man typisk nogle af de der store spillere, så har man måske en, som er sådan lidt the dark horse, for ligesom at give lidt sprag til det. De afleverer så et konkurrenceprogram. Og det er jo det, I også gør i sommerskole med en efterfølgende booklet, som er jeres materiale, så skal I op og præsentere, ligesom om det var en rigtig konference. Så sidder der en komité, det gør det også i samme situation, bestående af nogle fagdommer og bygherren selv, som så skal ligesom vægte i forhold til dommerbetænkning, hvem man nu synes er det projekt, der skal vinde. Jeg har prøvet at sidde mest i den der, hvor man skal ud og præsentere et projekt, men jeg har også været fagdommer, hvor jeg også har oplevet, at mange gange så handler det om det projekt, man bedst kan lide. Og så det er sådan lidt intuitivt. Det kan være måden, det er skrevet på. Uden man sådan egentlig, bygherren er jo ikke altid en fagkyndig person, men synes bare, men det er nogen, der virker tillid, det er nogen, der virker til at have styr på det. Jeg har set nogle af deres andre ting. Der er mange ting, der spiller af. Så ja, så får man det til at passe sammen med den betænkning, der nu er. Og konkurrenceforslag, det er sådan set det, der svarer til dispositionsforslag, eller disforslag, som vi snakker om. Disforslag, det er jo der, hvor man har tingene på overskriftsniveau. Man ved ikke helt, hvad det indeholder i detalje. Tingene er ikke tegnet i detalje. Hvis det nu for eksempel er, som i jeres tilfælde med de her boliger,
så vil det have enormt stor betydning for, om beboerne skal stemme ja for det. De vil se, hvordan ser lejlighedsplanerne ud. Er det sådan, som vi har tænkt os? Får jeg de der store åbne køkkenalrum, eller hvad det nu, man har efterspurgt? Som er ligesom grundlaget for, at opgaven går videre. Og så detaljerer man det yderligere. Og I kan se, det er sådan lidt, det er lidt som en trappe, det her. Og det er også sådan, man mange gange arbejder ude i praksis. Og det er jo det, hvad skal man sige, det er vigtigt, fordi man skal jo også som rådgiver være sikker på, når jeg kommer herned til projektforslag, så kan jeg være sikker på, at min bygherre ikke siger, ej, ved du hvad, jeg har faktisk meget hellere lyst til, at vi bygger det her hulmur. Det vil jeg hellere. Og så skal man ligesom op og så lave noget om. Eller, altså, så på en eller anden måde, så skal det også ligge i aftale, at man har de her faser, så man er sikker på, når vi har lukket den her, når bygget har godkendt den her, så går vi videre, så kan vi ikke lave tingene om. Det har jeg nemlig også prøvet, hvor man sammen skulle, hvor man havde en bygherre, der havde mange idéer og ønsker. Så ja, og så til sidst, hovedprojektet, det er jo sådan set de tegninger, der skal ligge, sådan så at den, der så skal bygge det, egentlig bare kan tage fat i tegningerne, og så gå ud og bygge det med det samme. Det fungerer sjældent. Der vil altid være huller. Alt det huller hele vejen igennem. Fordi der er mange kokke, ikke også? Og så når man så har ude på byggepladsen, så er det jo rart nok, at dem, der har siddet med opgaven, også kommer ud og ligesom er dem, der kan kigge til det, så det bliver gjort ordentligt, som man nu vil. Og så er der noget med indregulering. Vores, som I måske har bemærket, så virker vores ventilationssystem ikke på Campus C. Det er gået i stykker. Det har været i stykker de seneste halve år, siden jeg kom hertil. Så sådan er det med større byggerier med nogle komplekse systemer, der skal køre sammen. Der er noget indreguleringsperiode. Så opgaven den er ikke løst, bare fordi at dem, der har bygget det her, de er pist væk. De har selvfølgelig nogen, der skal komme tilbage og sørge for, at de også bliver simpelthen ting. Det var bare for, at nu har vi enighed om, det er det her, det går ud på. Det er det ydelsesbeskrivelsen. Den beskriver de her faser, og hvad der skal laves i hver fase. Det, som den siger, den forholder sig ikke til metode. Den forholder sig kun til, hvad der skal afleveres sidst i den pågældende fase. Hvis vi ser på byggeriets aktører, så kan man sige, karikeret, så opererer tegnestuen. De har mest, hvad skal man sige, det er ofte dem, der sidder på projektet i begyndelsen. Så kommer ingeniøren ind over og kigger på statik og installationer. Og så laver de et sæt tegninger, som entreprenøren kan gå ud og bygge. Det er så meget karikeret. Tegnestuen, og det her det er for at få retorikken på plads. For når man læser om IDP i forskellige litteraturer, så skriver de altid arkitektingeniør. Og det kan virke lidt forvirrende, fordi de mener jo ikke arkitekten som fagperson. Det gør det måske nogle gange. Men jeg tror, det er vigtigt, at vi snakker om tegnestuen, og vi snakker om den rådgivende ingeniør, og vi snakker om entreprenøren. Og de har jo alle jeres fagligheder repræsenteret. På den traditionelle måde, så kan man sige, at der er arkitekt ansat på tegnestuen, men der er også bygningskonstruktører. De rådgivende ingeniører, de er sådan lidt mere konservative, så de er nok flest ingeniører. Og entreprenøren, nogle ingeniører og bygningskonstruktører. Billedet har ændret sig siden 2006. Så vi begynder at se flere og flere, som Signe Kongebro præsenterede, de har nogle ingeniører ansat hos Henning Larsen. Det er ikke alle tegnestuer, der har det, men der kommer flere og flere. Der er også rådgivende ingeniører, de begynder at få flere og flere bygningskonstruktører ansat. Blandt andet fordi der har været mange ingeniører. Og så har de, og det kender jeg fra, hvad hedder det, egne kilder, så har de haft rigtig god erfaring med at hente bygningskonstruktører ind, fordi de siger, at de er jo rigtig gode til det her med CAD-tegning. Så kan det være, at de ender på hos en rådgivende ingeniør at være CAD-ansvarlig for en lille afdeling, for eksempel. Det er ikke så tit, de kommer til at sidde og projektere statik eller installationer, og hvis det er installationer, så er det typisk el. Ingeniørerne ansætter også arkitekter, blandt andet Teknologisk Institut, for eksempel, som jo hovedsageligt består af en masse ingeniører. De har flere arkitekter ansat, som de har gjort i løbet af de seneste par år, fordi de har en stor opgave i at formidle deres viden. Det nytter ikke noget, at man sidder en masse dygtige personer, som kan regne på en masse ting, hvis man også kan ud, eller hvad skal man sige, videreføre den viden, man nu har. Og arkitekterne, de er derfor ligesom at formidle og hjælpe til at skaffe nye opgaver. Så har vi entreprenørerne. De er også begyndt at få arkitekter. Jeg har set, at der har været, vi kommer jo til at få oplæg fra NCC, blandt andet på fredag. Og jeg mener, hvis det er dem, der er ansat Vibe Gruppe Larsen, er det ikke det? Jo, hun er arkitekt, ved en hel masse om bæredygtighed. Og jeg ved også, nogle af de andre, de også ved man op. Så på den måde, så kan man se, at billedet begynder at blive sådan lidt mere flydende mellem de her traditionelle, hvad skal man sige, arbejdsgiver, som vi jo har haft inde på byggeriet.
Og det tror jeg også er en reaktion på, at man kan se, at det er vigtigt, at vi ligesom får kunne arbejde mere integreret og fremme samarbejde er nødt til at have en mere tværfaglig tilgang til opgaven. Udfordringerne ved den traditionelle proces, som jeg nævnte lige før, de nye energikrav, det er rigtig, rigtig svært at leve op til de krav, vi har i dag, altså BR15, uden at arbejde en eller anden form for integreret i starten. Så hvis man kigger på ydelsesbeskrivelsen, for eksempel, så jeg ved godt, der står i ydelsesbeskrivelsen, at der skal man aflevere sin energiramberegning i myndighedsprojekt. Ja, det vil sige, her ikke også. Men jeg har været med i opgaver, hvor der har været skrappe krav, det er ligesom det, der er standard i dag. Der har vi været nødt til at lave en foreløbig energiberegning allerede på byggeprogrammet. Fordi at det kan man sagtens. Der står jo, hvilke rum det skal være, og hvor mange kvadratmeter. Nej, vi ved ikke formen på bygningen. Nej, vi ved ikke, hvor vinduerne er placeret. Men man kan tage sådan et gennemsnit. Hvis det nu for eksempel er et undervisningsbyggeri, så ved vi så om nogenlunde, hvis vi har noget erfaring. Så på den måde så kan man også være, altså på forkant vil også give arkitekten nogle input til, prøv lige her. Hvis vi ikke skal have solceller, det er ofte sådan en diskussion kører, hvis vi ikke skal have solceller i det her projekt, så kan vi kun have de vinduer, og de skal orienteres som for at leve op til krav, for eksempel. Så det er jo ikke noget, som, hvad skal man sige, ingeniør gør for, at de er dumme eller unge, men mere som siger, alternativet det er solceller. Og i dag så handler diskussionen rigtig meget, den er folk med på efterhånden, også tegnestuen er også ret godt med på den. Det som diskussionen handler om i dag, det er rigtig meget om indeklimaet. Nede på havnen, for eksempel, hvor der bliver bygget med glasvinduer. Der skal ikke ret meget glas til, før vi sidder og sveder herinde. Og det der er i det, det er, hvis man har for meget glas, så er man nødt til at gøre noget andet for at holde varme ude. Og et kølesystem kan være sindssygt dyrt, dels i indkøb, men også i drift. Så det alt andet lige, så giver det mening at tænke tingene ind fra start af. Og så er det tidsplanen. Jeg tror, der er næsten ikke et projekt, jeg har været med i, som har holdt tidsplanen. Jeg tror, de fleste har på en eller anden måde overskrevet tidsplanen. Og der er overlap mellem fag, og der er overlap mellem faser. Så når vi arbejder efter en integreret designproces, så overlapper vi mere. Men det betyder jo så, at hvis man skal arbejde efter en integreret designproces, så vil man skulle være nødt til at komme lidt tidligere ind i projektet, eller være, hvad skal man sige, komme med bidrag på tidspunkter, hvor man ellers ikke ville, i henhold til den traditionelle måde at arbejde på. Og så er det budgetoverskridelse. Og det handler måske også igen tilbage til programmet, at bygherre har lavet et program, hvor han gerne vil have en Ferrari, men budgettet er til noget andet. Og den diskussion, man er nødt til at have hurtigt på banen, det er selvfølgelig ikke det, man skal skrive, når man afleverer konkurrenceforslag, fordi så får man ikke opgaven. Så den er sådan lidt modsætningsfuld. Og samtidig ude i praksis, så bliver vi ved med at underbyde hinanden. Man går længere og længere ned i honorar, fordi man vil gerne have opgaven. Det gjorde vi mange gange, fordi vi var sådan en lille spiller, som havde behov for at komme ud på markedet. Da vi først var et kendt navn, så kunne vi sådan set tillade os at holde det honorar, vi gerne ville. Men det er jo også en del af en markedsføringsstrategi, kan jeg sige. Og så, når man så har problemer med tid, man har problemer med økonomi, så kan man også have problemer med kvaliteten. Det har min tidligere afdelingschef, når vi lavede, hvad hedder det, tidsplaner, så kalkulerede han altid med en sparerum. Det kommer sparerum, det gør det alle projekter. Vi kan lige så godt sige, der kommer sparerum, og vi skal nok sætte så så meget. Og det bliver nok det, der bliver sløjfet væk. Og han havde ofte ret. Men det er jo ikke sikkert, at det er et mål i sig selv at have det. Det er jo bedre, om man sidder sammen på start af og finder ud af, okay, det her, det er, arkitekten har måske valgt en overflade, som er rigtig dyrt. Men alle skal være med på, hvad de har. Hvad konsekvens har det for det samlede projekt? Og hvad er det så, vi skal give afkald på, hvis vi skal have den del? Og det kan jo være den del, der gør, at man faktisk vinder projektet. Og så det vigtigste punkt, det er sådan set, at der så, når man arbejder sammen på den der trappeagtige måde osv., tiden mangler, økonomien mangler osv., så bliver man sådan, synes man de andre er lidt trælse. Ligesom Anders Jacobi, han var inde på,
Han har aldrig nogensinde været ude for, at man taler så groft til hinanden, som man gør i byggebranchen i forhold til andre brancher. Og jeg har også fået adskillige mails, hvor man, som man bliver... det er sådan en mavepuster. Man bliver selvfølgelig rigtig ked af det, fordi man har måske ikke gjort en stor indsats, og så får man en stor lort for det, eller et eller andet, eller noget andet, som den anden person er sur over. Men det der med, at folk kan virkelig bruge tid på at lave fed skrifttype og caps lock og 20 udråbstegn, så man bliver også lidt forundret over, gud, han er, eller hun har brugt noget tid på det her. Men det er træls, fordi så skal vi ikke snakke til hinanden. Vi skal snakke ordentligt til hinanden. Især når man arbejder med renovering, så kan det være svært, fordi man kan have alle de tegninger, man har fra start af, de bedste forudsætninger, men man ved reelt set ikke, hvad det er, for man begynder at åbne op og se, hvad der er inde i bygningen. Så det, der er det godt at have, hvad skal man sige, lidt ekstra sat af til uforudsete, lidt ekstra ressourcer sat af til samarbejdet på den måde, fordi det skaber også nogle nye benchmark. Og det der sker, når vi så mangler tid, vi mangler penge, vi kommer under pres, så har vi en tendens til at gøre de ting, vi plejer, selvom vi ved, at det dybest set er forkert. Det er ikke det, vi skal for at lave en integreret proces, eller det er ikke det, vi skal for at få det bæredygtige byggeri. Så har vi tendens til at gøre det. Så det handler om også om fra start af at prøve på at være realistisk, have nogle realistiske mål, og ikke lade sig, hvad skal man sige, forblinde sig af byggeherrens vision, men prøve at tage ned på et niveau, man også kan være med. Ja. Det lyder så nemt alt sammen, men det er rigtig svært i virkeligheden. Så når vi snakker om den integrerede designproces, jeg har det lidt med det, som jeg har med bæredygtighed. Det er sådan lidt et fluffy begreb. Alle kan sige, at de laver noget bæredygtigt. Alle kan sige, at jeg har grønt tag, og så har de malet det grønt, de kan have græs på, de kan have noget, der gør endnu mere. Det er sådan noget, som bliver brugt lidt i flæng, og det, sådan er det også med den integrerede designproces. Jeg tror, man kan gå ind på forskellige virksomheds hjemmeside, og så ser, at de kan tilbyde den integrerede designproces. Så jeg prøver sådan at dissekere det lidt, for tydeliggøre over for jer. Nu er det ikke så mange af jer, der har hørt om det før. Men det handler blandt andet om måden, man arbejder sammen på, hvor der er et større overlap mellem fag og faser. Og det betyder, i stedet for, at man sådan starter et samarbejde med at armene i kors og sige, nej, jeg vil ikke tage ansvar for det og det, eller jeg vil ikke lave det og det, at man sådan er lidt mere opsøgende skitserende. Jeg har været ude for eksempel, at vi som internt i vores organisation, hvor vi alle sammen var ingeniører, jo fra ledelsen, som dikterer, nu skal vi lave det her, nu skal vi, det skal blive sådan vores kernekompetence, der havde vi jo egne medarbejdere, som havde svært ved det her. Fordi vi sagde, jamen det betyder, at I skal faktisk arbejde sammen med arkitekten i skitsefasen. Hvorfor skal jeg det, sagde de så. Jamen det skal du, fordi det er den måde, vi arbejder på. Vi håber jo på, at vi ligesom lapper ind over, kan få færre fejl senere hen. Men det var også svært, fordi når man er vant til at gøre ting på en måde, så kan det være, altså byggebranchen er konservativ, og det er svært at ændre kulturen. Og især hvis der kommer en fejl, og det gør der, så er man hurtigt der igen. Jamen det var dig, og du sagde, og du gjorde, og så videre. Måden vi kommunikerer på, det er også, det kan tit opstå sådan en kultur, hvor man sidder på kontoret og griner af de andre, eller man sådan ser på dem og os. Jeg tror, hvis man skal arbejde efter en integreret designproces, så er det vigtigt at nedtone det. Jeg laver ikke selv jokes med det, når jeg underviser, fordi jeg synes ikke, vi er der ikke endnu. Fordi det kan hurtigt blive til en sandhed, og så er der noget, der udbreder sig. Jeg tror, vi skal prøve på at have respekt for, at vi ser tingene på forskellige måder, og vi har fokus på forskellige ting. Og de har værdi alt sammen. Det kan være, at bygningskonstruktøren ikke synes, at arkitekten bestiller noget, da han eller hun sidder og snakker om, hvordan man skal gribe den her brugeranalyse sammen med blablabla, og der bliver snakket rigtig meget i lang tid, men der bliver måske ikke skrevet så meget ned. Det oplevede vi sidste år, var lidt en udfordring. Men så må man jo se, når man arbejder efter integreret samfundsøg, så gælder de samme regler som i alle andre. Man skal selvfølgelig lave en tidsplan. Man skal selvfølgelig fordele noget ansvarsområde. Man skal selvfølgelig blive enige om nogle ting, ikke også? Og når man så for eksempel skal diskutere, hvordan skal vi arbejde efter det her. Husk at sætte tid af til det. Så, jamen, vi beslutter, at vi sætter en time af, eller tre timer, og så lukker bord, så skal vi videre. Formen for samarbejdet er også mere afslappet og ufærdig. Og det er svært for min fagkultur. Vi er vant til at være meget detaljorienteret.
ingeniører ofte perfektionistiske og finder små fejl. Det duer ikke, når arkitekten kommer med sit første spæde skitse, at arkitekt eller ingeniør siger, det der kan du ikke, og den fejl osv. Det handler om at tænke på en anden måde, tale til hinanden på en måde, og være åben for det. Og sige, jamen det her, det er ikke det færdige forslag. Det her, det er bare en arbejdstegning, for eksempel, eller en arbejdsskitse. Så for at tage et eksempel, når vi for eksempel i ingeniørfaget skal levere dagslys, kommentarer, eller hvad skal man sige. Tidligere har vi været vant til at lave, der har det bygherren måske har bedt os om at sige, kan I undersøge dagslyset? Vi er lidt usikre på, om det holder det her, om det lever op til krav. Så laver vi nogle beregninger på udvalgte rum, vi laver et langt notat, og så sender vi det frem, og så har vi det som dokumenteret. Det duer ikke i et integreret designproces. Det er i hvert fald det, man gør til allersidst. Så det, man gør i starten, det er, at man måske gør sådan her. Ja, men dagslyset, det er som nogenlunde, fordi der findes nogle tomfingerregler. Og så arbejder arkitekten videre, så næste step, så siger man så, nu kan jeg lave en håndberegning på det. Og så er det først i tredje step, man skal lave beregninger. Fordi det, som ingeniøren irriterer sig over, det er, at de skal lave den samme 20-sides notat tre gange. Og det ved jeg godt, det holder ikke, fordi der er ikke honorar til. Så det handler også om, at man skal prøve at tænke tingene på en anden måde. Og lige sådan for den, der sidder på tegnestuen, så handler det jo også om, at arkitekten skal ligesom kunne åbne op. Det er jo en, jeg har også oplevet, at mange har synes det var enormt sårbart at skulle lukke nogle tekniske folk ind, fordi de er jo vant til, at de kommer bare at ødelægge det hele. De kommer bare at lægge rør over det hele. Og så åbner ligesom op og så siger, okay, jeg er altså ikke helt færdig nu, og sådan noget. Hvor ingeniører forventer, at det er færdigt. Så det handler om, at man ligesom skal tænke tingene på en anden måde. Vi, i starten af min karriere, så arbejdede vi rigtig sammen med Henning Larsen. Det er dem, jeg har nok lavet flest i IDP-projekter med. Og jeg kan huske, at vi skulle lave en børnehave i, på Sjælland. Og der sad jeg så i Aarhus. Og så skulle jeg over til dem, og så havde jeg sagt til dem i telefonen, hov, I må ikke tegne noget, sagde jeg så. Okay, sagde jeg. Det, vi skal starte fra scratch, hvis vi skal gøre det helt rigtigt. Og de var helt med på det her. Vi har også skrevet bog sammen, det vender jeg tilbage til senere. Hvis vi gør det helt rigtigt. Så jeg tog derover og til møde, og så havde de ligesom, hvad skal man sige, situationsplan over området, og så deres mandefolkpapir, og så stod de på papirerne og trippede, og sagde, jeg vil ikke tegne noget, du sagde, vi ikke måtte. Jamen det var godt, sagde jeg så. Fordi de havde nogle idéer, de ville have for eksempel naturlig ventilation, men det her område, det lå ned ad skrænt mod en sø, og det er helt givet for sådan som mig, at det selvfølgelig skal de jo ligesom henvende sig til søen. Det var der, det smukke udsigt var. Men vinden, den blæste fra den anden vej. Så det der med at have nogle vinduesåbninger for facaden for at have naturlig ventilation, det duede ikke. Så det var godt, at de ikke var kommet for langt, fordi så kunne de ligesom allerede fra start af tænke, okay, vi skal altså tænke byggeriet på en helt anden måde, eller så dropper vi det der naturlig ventilation. Selvfølgelig kan man lave noget, man kan jordkanaler og sådan noget. Men så var alle med på, at det betød noget andet, end det, de havde forventet fra start af. Så det synes jeg var en rigtig god oplevelse. Jeg håber, I kommer godt i gang med at diskutere en fælles målsætning. Det er vigtigt, at man har en fælles målsætning for at lave en integreret designproces. Ellers kan man stikke af i hver sin retning, og det duer ikke. Så hensigten var jo sådan set, at temadagen med bæredygtigheden sidste uge på en eller anden måde skulle lægge en grund for, at I kunne tage en diskussion om, hvor er det, vi vil hen med det her? Hvad vil være vores vision og ambition med det her? Og den kan være abstrakt, den kan være upræcis, den kan være kort, den kan være lang. Der findes ikke en perfekt opskrift på det. Hvis den er meget abstrakt, så er det vigtigt, at de internt i gruppen bliver enige om, hvad det så betyder, hvad I forstår ved det. Fordi I er nødt til at på en eller anden måde have en ramme omkring det. Men det der, det bliver selve omdrejningspunktet, og det er det, man vender tilbage hele tiden. Og jeg snakker jo om, at man skal opleve op til en vis pris. Sådan er det i virkeligheden. Nu er I i sommerskolen, så nu lægger vi lidt det til side. Vi har vist nok en af, hvad skal man sige, kategorierne, vi vægter i, som hedder bygbarhed. Og der ligger jo noget i, at det skal være realiserbart inden for økonomi. Men vi tvinger ikke ud i at holde jer op mod en bestemt økonomi. Så I skal bruge muligheden, I kan nu, og udnytte det. Fordi nu kan I få lov til at være sådan lidt crazy, hvis I vil det. Og når man så har valgt den der, hvad skal man sige, vision for projektet, så bliver man nødt til i fællesskab at finde ud af, okay, hvad er det for nogle... Hvad er det for nogle temaer, der understøtter det her? Hvordan er det, vi kommer derhen? Hvis vi nu vil bygge et energineutralt byggeri, det er meget sådan hardcore kilowattime. Hvad hvis vi vil satse på genbrug? Vi vil satse på DGNB. Det kunne være, at vi vil satse på social bæredygtighed. Alle de fire lige har beskrevet kunne være enormt
forskellige løsninger på det her. Så hvis I siger, at det skal være, vi vil sætte sig på social bæredygtighed, så bliver vi nødt til at konkretisere med, hvad er det for nogle ting, der vil understøtte det? Og hvordan kommer I imod med det? Og der bliver altså beboerne det. Så vi har jo også bedt jer om at tegne det. Ligesom en, jeg synes personligt, at billedet siger mere end 1000 ord. Man kan skrive side op og side ned, og så kan det virke meget forvirrende. Hvis man har en eller anden form for simpelt diagram, eller en eller anden form for tegning, som beskriver, hvor jeres ligesom, målsætninger er i fokus, og hvad der er for nogle ting, som ligesom, understøtter det, hvad der er for en proces, I arbejder i, så ville det være super. Ikke mindst for jer selv. For der sker noget, når man sætter sig ned og reflekterer over, hvad er det egentlig, vi gør? Hvad er det, vi vil gøre? Og gør vi nu også det? Osv. Og det er noget, I kan have med senere hen, og forhåbentlig også ud i virkeligheden. Her er bare nogle eksempler på det, hvis man søger på integrerede designprocesser. Vi har for eksempel den her, som er et europæisk projekt, som er meget diffus. Her kan man jo ikke læse, hvad den her figur, hvad det her går ud på. Det er noget med nogle aktører, ja. Der er noget med noget målsætning, så er der noget med nogle aktiviteter. Der er en eller anden form for sammenhæng mellem dem. Der vil man være nødt til at gå ind og læse mere detaljeret i, hvad er det her, hvad går det ud på, hvad er det, vi skal. Der ligger sådan en, den har I med som kildehenvisning i litteratur, så I kan gå ind og studere nærmere. Så har vi ham, der hedder Brian Lawson. Jeg tror jeg sikkert, du kender. Det gør du måske ikke. Det er faktisk ikke noget langt. Nej, jeg ved, I henviser til den nogle gange på Aalborg. Okay. Men det, han har skrevet en bog, der hedder How Designers Think. Jeg har prøvet at læse den, men den var lidt langt over. Og lidt for abstrakt for mig, tror jeg. Men han prøver at sammenligne på, hvordan man ligesom har det der med, at designer, de tænker ikke... Da vi startede med, at jeg skulle lave integreret design i det firma, jeg var, så havde vi ligesom et punkt der, og så skulle vi gå ligesom videre til næste. Det viste vi så til Henning Larsen, så sagde vi til Henning Larsen, hvordan går I? Så gik det godt. Vi har ikke sådan nogle figurer. Sådan. Så sagde min chef så, jamen hvis vi nu, I har en masse løsningsmuligheder, kunne man ikke ligesom gøre sådan her og sige, der er størst sandsynlighed for den? Sådan. Så sagde han, jo det kunne vi godt, men der er også stor sandsynlighed for dagen efter, så bliver der den der. Altså det er sådan, designere tænker ikke analytisk logisk som en videnskabsperson gør. Det fungerer ligesom på en anden måde. Så hvis man vil vide mere om det, så er det et godt sted at starte med den her. Og så har vi Aalborgs. Den kender du vel? Ja. Ja. Som er, hvad skal man sige, det ligner lidt et solsystem eller en atom med projektet i midten, og så er der nogle omløbsringe med nogle forskellige temaer. Ligesom den her, så kan det være et blikfang, men uden at den måske egentlig fortæller om, hvem laver noget, og hvornår sker det. Så den vil man også være nødt til at gå ind og beskrive yderligere. Man kan godt have sådan en figur, og det kan I også have til jeres projekt. Men det vil kræve noget tekst, for at man ligesom som læser skal kunne forstå, hvad er hensigten med det her. Og så har vi den her, som er tegnet af nogle arkitekter. Jeg synes, den er helt fantastisk, for den er så visuel og den starter ligesom i stor skala. Vi har byplanlægning her, så går vi ned til bygningsniveau og facadedesign, og så ned til komponent. Så der sker et eller andet med, at vi starter herude, og så går vi ind. Og så. Den er jo stadigvæk trappeformet, kan man sige. Fordi i virkeligheden, så vil vi jo nok finde ud af nogle ting her, som gør, at vi nok bliver nødt til at gå ind her igen og revurdere. Så, men også et fint redskab. Og så har vi, ja den er også fra den samme, de hænger sammen, de her to, hvor vi kan se de der klassiske loops. Den traditionelle proces udmærker sig ved, at man typisk gerne har en trappe. Fordi hvis man skal gå tilbage, så skal man omprojektere, og det koster tid. Hvor integreret design, den er bygget op omkring nogle loops. Så det kan være, at man har et eller andet omdrejningspunkt, som i jeres projekt, og vælger fem temaområder her, duk, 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 duk. Så er det de samme fem, man gennemgår hele vejen igennem. Det kan også være, der stod flere til. Det gør det jo i virkeligheden. Men sådan overordnet set, at man ligesom... Og det er nok den, der er sværest for ingeniøren at syge, at man ligesom skal lave de der gentagelser. Så det gælder om at tænke, jamen, jeg skal bare huske, at jeg skal ikke lave det til perfektion første gang. Det skal være en grov kalkulation, eller et estimat, eller en vurdering.
og så og så videre. Og så har vi den der. Den har jeg selv været med til at lave, og det er så det firma, jeg arbejder for. Det er en form for integreret designproces, som vi kalder for integreret energidesign, hvor vi har energi som omdrejningspunkt. Det behøver man ikke have. Man kan have andre ting. Men det havde vi. Og på det tidspunkt, som vi, da vi lavede den, der var det, hvad skal man sige, nice to do. Der var ikke nogen energiramberegning, så der var ikke nogen, der efterspurgte, at man skulle spare energi som sådan. Der kunne være enkelte bygherrer, der gerne ville lave noget, som var grønt, økologisk hed det dengang. Som igen også var sådan en fluffy definition. Men vi forholdt os lidt til, at okay, der er i hvert fald nogle temaer, der understøtter det, hvis man vil spare energi, når man arbejder med bygningsdesign. Og det er ikke helt tilfældigt, hvor man starter hen. Jeg vil fortælle lidt nærmere om det nu. Jeg vil vise jer fire eksempler fra det virkelige liv på integrerede designprocesser, som er lidt forskellige. Den her, den kom af, at da vi var til første projekteringsmøde dengang tilbage i 00'erne, så kunne første emne typisk, der var det bare sådan kaotisk med en masse temaer, som alle synes var vigtige at have med. Så kunne vi for eksempel begynde at snakke om, hvad for et køleanlæg skal der være. Og der var sådan set ikke tegnet noget, så der var ikke rigtig nogen, der vidste, om der var behov for køling. Så det var ligesom det, der gjorde, at måske kunne man tænke det på en anden måde. Måske kunne man på en eller anden måde designe sig ud af det her, så at når vi kommer herned, så viser det sig, at vi ikke har behov for så meget køling, eller i hvert fald minimalt. Og så kunne man jo spare nogle penge, både til anlæg og drift. Så det er noget med, hvordan man programmerer, hvordan får man lagt bygningen på grunden, får placeret, og det er der, det er også vigtigt i forhold til arkitekten. Hvis man er uddannet for Aalborg, så får man også nogle af de ting at vide. Og Arkitektskolen Aarhus er ved at komme godt efter det. Men det er ikke helt tilfældigt, hvor man placerer sig på grunden. Ikke kun i forhold til konstigt, men også i forhold til sol og vind osv. Når man så har en strategi for det, altså det kan jo være for eksempel, hvis man nu har, det er jo ikke helt tilfældigt, hvad for en type byggeri vi bygger. Hvis vi bygger en bolig, så har vi rimelig frie tøjler til at gøre, hvad vi vil. Men hvis vi for eksempel bygger et kontor, set ovenfra, så skal alle kontorer, de skal have dagslys. Så der kan vi ikke have nogle kontorer herinde i midten. Og vi ved af erfaring, at det her det bliver et meget mørkt område. Det lever ikke op til krav. Så det er også derfor, vi ser rigtig mange kontorbyggerier, som har et A-trin vinkel. For de kan have mange, så får de eneste rum også dagslys. Alternativt, hvis man ikke bygger et A-trin, så ser kontorbyggeriet typisk ud som her. Og det er fordi, hvis de ikke har dagslys, en ting er, at vi ikke lever op til krav. Det andet er, at vi skal have en masse belysning, som koster penge, som afgiver varme, og så skal vi køle endnu mere, og så har vi ligesom en negativ spiral, der kører. Med et mørkt område i midten, hvor man så kan placere gangarealer og printer og hvad ved jeg. Brand, den er med på den her. Den har jo ikke rigtig noget med energi at gøre. Hvorfor tror I, den er med? Har I nogle idéer? Det har meget at sige med sikkerheden, og den spiller meget ind på opbygningen. Det er krav. Ja, det er krav, det er rigtigt. Men grunden til, at vi har den med her, det er fordi, den hænger sammen med den der. Det var dengang, man lavede naturlig ventilation. Som jeg sagde tidligere, så kan vi ikke gøre det i dag. Vi gør det i sommerperioden, men om vinteren kan vi ikke. Og det viste sig, at når man så regner på for at leve op til indeklimakrav, altså for at få den luft, vi har brug for, så skal der x antal åbningsarealer til. Men til brand, der skal der så uendelig meget mere. Så vi fandt ud af, at hvis man nu bruger røgventilation, så har vi jo allerede levet op til kravene her. Så kunne man jo også bruge det til det. Jeg kan rigtig godt lide, når man bruger to løsninger i en, og man tænker det sammen på en eller anden måde. Det giver sådan, en god fornemmelse. Så ideen er i hvert fald, at det kunne være, at man laver den her og den her. Så kommer man herned, og så finder man ud af, hov, det er alt for varmt, som vi har det i dag. Så siger man, kære arkitekt, kan du ikke lige gå op her igen? Vi skal lige kigge på placeringen af vinduer. I dag ligger det ret implicit hos mange, men det gjorde det ikke dengang. Så skulle man op igen og køre møllen igen. Det projekt, som vi lavede det på, det var et bibliotek, som en renovering og en ombygning i Albertslund. Og det var sådan et projekt, som vi bare lavede for at prøve det af. Det var det første projekt, jeg var med på. Og det resulterede så senere hen, at vi skrev en lille publikation sammen. Den ligger også i jeres
blandt jeres materiale. Men det som er, hvis man ved noget om at bygge biblioteker, så kan jeg sige, at det er lavet uden sprinkling. Og det er ret unikt, at man kan have så meget brandbart materiale i et rum uden at lave sprinkling. Men det sagde arkitekten fra start af, de vil ikke have sprinkling. Hvis de kan slippe for de der grimme rør, så er det helt fri for det. Kunne vi finde på en anden strategi for at få det til at lykkes? Ja, sagde vi så. Lad os lige tage udfordringen op og prøve at kigge på det. Og det kunne vi så. Så lavede vi, det blev til sådan en form for, til sådan nogle ovenlys, eller hvad skal man sige. De stikker ligesom op, og så er der vindue på begge sider, som ligesom kan lukkes op til brandventilation, hvis det er. Men det er også i forhold til naturlig ventilation, så er man nødt til at have noget, der hedder læsideprioritering. Hvis det blæser fra den ene retning, så er man sikker på, at luften går ud den vej. Og hvis det blæser fra den anden, så skal man kunne lukke op til den anden vej. Man vil helst ikke have det beskidte luft, ryger den anden vej rundt. Og så bliver der lavet nogle vinduer, som så at der er ikke ret meget elektrisk belysning herinde heller. Det ville arkitekten heller ikke have. Der var kun noget her i regionerne, for ligesom at kunne se titlerne på bøgerne osv. Ja, og så var der, det er faktisk et projekt, hvor der blev lavet det, der hedder hybridventilation, så luften blev forvarmet lidt, det før energirammen kom. Og det er også lavet i sådan en integreret, nu har jeg ikke et billede af den, men der er sådan ligesom en integreret kasse, som går ud og som følger hele væggen, og så fik arkitekten placeret nogle puder på, som sad fast, så man ikke kunne flytte. Så alle vidste, der kan man sidde, og de andre steder, det var der luften kom ind. Så sad der en konvekt om bag. Så blev installationen skjult på den der måde. Det var fantastisk at være med i det her projekt og arbejde sammen med arkitekten på den måde. Det havde jeg aldrig prøvet før. Og jeg tror, Henning Larsen er og forbliver min absolute yndlingssamarbejdspartner. Men det handler også om, at hver gang jeg arbejder sammen med dem, så havde, de har lidt en anden form for intern organisering end for eksempel C.F. Møller. Vi var jo i den heldige situation, hvor jeg var, at vi arbejdede sammen med mange forskellige tegnestuer over hele Danmark, fordi på det tidspunkt, så var der ikke så mange, der vidste noget om bæredygtighed. Og vores historie er, at vi har lavet masser af forskning og udviklingsprojekter på grund af vores direktørs store interesse for solenergi. Så vi havde det på vores referencer, så vi blev ofte kaldt ind, ikke som den ansvarshavende ingeniør, men mere som den lidt spralske, innovative part, for at komme med nogle idéer til, hvordan ting kunne gøres. Og Henning Larsen, de har sådan en lidt fladere organisation, så hver gang man kom til møde, så var det jo forholdsvis unge projektledere. Og det var ikke sådan, at chefsarkitekten kom ind og slå en streg af, vi skulle gøre det sådan her i stedet for os, og gik igen. Det har sit andre sted. Så. Men desværre, så det her projekt, det kørte ikke særlig godt. Vi havde gevaldige problemer med indreguleringen, og det blev sådan set egentlig varmere, end vi havde regnet på og sådan noget. Så sådan er det jo, når man laver nye ting. Ja. Men det er jo helt det er mange år, så jeg håber, det her er positivt for det. Jo, og der er også en anden ting, præsten, som jeg også vil sige. De her, det er kover. Og der fik jeg også, der sagde jeg også, at arkitekten, han ringede en dag, så sagde, prøv at høre, jeg har tænkt på det der med de der indtagshuller til den naturlige ventilation. Vi kan have sådan nogle grimme riste. Vi tænkte, vi vil lave det hele kover, og så kunne vi lave en masse huller. Så kunne det ligesom være integreret i facadebeklædningen. Ja, så er det man måske godt. Og hvor mange huller skal jeg have, sådan så? Og så måtte jeg jo lige lave en beregning for det, for at finde ud af, okay, hvor meget skulle den være perforeret, og hvor store hullerne skulle være, så der ligesom kom. Jeg håber ikke, det er den, der er galt, men det fik det i hvert fald specielt produceret. Så det var også en form for et integreret design, hvor man udefra ikke kan se de her ting. Det var arkitekten ville ikke have det. Og det. Så på den måde synes jeg, det var et projekt, der lykkedes. Yes, og så har vi et klubhus ude i Lystrup. Ja. Hvad gjorde I siden gerne springer i dag? Vi havde røgventilation, og vi havde så mange, altså vi skulle jo bruge mega mange oplugtesarealer, for at det skulle virke. Så det var ligesom, det gjorde vi hele vejen igen. Alle de her vinduer, I kan se, det er jo nok ret dyrt egentlig. Alle de her vinduer, I kan se, det er sådan nogle, der kan lukkes op. Hvordan er det, kan kompensere på springer? Det forstår jeg ikke. Nu brændte ikke min helt... Fordi jeg vil sige, det ene, det er jo sådan... Ja, det ved jeg, sørg for, at det ikke spreder sig, eller, og det andet er sådan lidt for sluk. Ja. Eller hvad? Ja. Siger man ikke, at du brænder, der er det røgen, der tager slår ihjel. Hvis der er, du kan få røgen ud, så er du mindre chance for, at folk bliver slået ihjel. Ilden i sig selv er ikke den, der slår ihjel. Jeg ved det ikke. Har du nogen kommentar til det, Inger? Nej. Jeg ved bare, at det, hvis vi skulle have røgventilation, så skulle vi bruge enormt store åbningsarealer, som bare ligesom puff, skulle lukke op sådan her.
Og det er et samlet rum også, vil jeg så sige. Okay. Det er ikke nogen forskellige rum, det er et samlet rum, hvor det hele er. Okay. Og så var der selvfølgelig, så de kunne komme ud alle mulige vegne og sådan. Men helt præcist, det kan godt være, at kravene har ændret sig i dag. Mm. Det er tilbage i 2004, så, så jeg ved det ikke. Okay. Yes. Det næste projekt er Klubhuset Lystrup, som vi lavede sammen med Zebra-arkitekter. Og det var også rigtig sjovt, fordi jeg har ikke rigtig nogen procestegning på det her. Mere end de her to, kan man sige, som viser lidt, hvordan vi har arbejdet med det. Det var så lidt et specielt projekt. Det var det, jeg nævnte før, hvor bygherregiveren også var med. Eller nej, sludder. Vi var med til at lave vores eget program. Det er lidt ualmindeligt. Ofte er det bygherregiveren, der laver programmet sammen med bygherren, og så kommer rådgiveren og løser det. Vi var med til at lave selv byggeprogrammet, hvilket var super spændende, så vi var med til at definere vores egen opgave, så vi havde indflydelse på at sige, hvad skulle det være i det her projekt. Det eneste, vi vidste, det var, at det skulle være CO2-minimalt footprint. Det var overskriften. Så, og det betyder jo så, at det er noget med, at der selvfølgelig bruges for meget energi til at drifte bygninger. Men det var også noget med det energi, eller hvad hedder det, materialerne indeholder også noget energi i form af, at de blev produceret et eller andet sted, transporteret et sted fra osv. Så det var sådan lidt mere kompleks. Så er vi lidt over i noget, der hedder LCA, det vil sige en livscyklusanalyse, hvor man kigger på fra vugge til grav, eller ja, fra vugge til vugge, hvis man skulle være helt ekstrem. Hvad hedder det? Men det der var, det var så, at der var jo det honorar, der var. Så vi blev hurtigt enige om, vi kunne ikke lave en LCA. Der var nogle værktøjer på det tidspunkt. Jeg ved ikke, om I har prøvet at stifte bekendtskab med det, men når man laver en LCA, så skal man jo vide, hvad det er for et materiale. Så skal man vide, hvor store mængder man har, og så videre. Og det vidste vi ikke, fordi vi skulle jo bruge det i skitsefasen. Så vi ligesom skulle bruge en form for LCA for at finde ud af, skal vi bruge det der, eller skal vi bruge det der? Og det sagde sig selv, det kunne vi slet ikke bruge tid på. Altså, det var alt for avanceret. Så vi fandt hurtigt ud af, at vi må lave noget andet. Så vi opfandt det, vi kaldte for en egenskabsanalyse. Og det er en form for LCA, der var brugt i starten. Og så lidt mere grov i henhold til den integrerede designproces. Det var det ligesom første grove kalkulation. Og så sad vi ventede, og vi hørte ikke noget fra arkitekten. Og arkitekten sad og ventede. Og så sidst, når vi så snakkede om, hvad vil I have? Hvad skal vi bygge det her i? Så sagde arkitekten, det ved vi ikke. Det er jo jer, der er bæredygtighedseksperter. I skal fortælle os, hvad vi skal bygge det. Så allerede der, så faldt den ligesom mellem to stole i forhold til, hvad man traditionelt gør, fordi selv vi som to partner havde en åben tilgang til, det godt kunne gå lidt galt og komme lidt galt afsted. Så vi satte os og sagde, okay, vi bliver nødt til at gøre det her operativt. Vi kan ikke tælle søm og skruer. Vi laver 6 hovedgrupper, og så kigger vi på dem. Inden for hver hovedgruppe, så finder vi 3 mulige materialer. 3 ting, vi kan bygge det af. 3 ting, vi kan isolere med. 3 typer tag, 3 typer overflader osv. Og så sagde vi til arkitekten, og kære arkitekt, du fortæller os, hvilke 3 er det, du kunne tænke dig. Vi laver beregningerne, og så vender vi tilbage og siger, den scorer godt, den scorer mindre godt osv. Og så på den måde så fik vi ligesom fundet ud af, jamen det skulle selvfølgelig laves i 3. Der skulle også være noget mursten, det blev selvfølgelig genbrugsmursten. Der er 1 meter muslingeskaller nede i jorden. Der er også en sandpude, ikke fordi den ligesom talte positivt, men fordi vores kære bygherregiver, som var enormt dygtig, kompetent og røvirriterende, for at sige det mildt ud, fordi han var så dygtig, og stillede spørgsmål og krav osv., så kom den også med ind med nogle slanger for ligesom at bruge overskud varme. Isolering var det jo selvfølgelig gængse isolering, men også papirul og ja, muslingeskaller nævnte jeg. Nogle forskellige ting, som arkitekten så sagde, okay, der hvor vi ligesom kom lidt i kambolage, det var jo lidt sjovt, det var, da vi så skulle kigge på vinduer, og så skulle vi have 2-lags eller 3-lags isolering. Fordi 3-lags, de koster mere i produktion. De udleder meget mere CO2, end at få lavet 3-lags vinduer. Men omvendt, så yder dem bedre i driftsfasen. Så det var også noget med at holde sammen de 2 ting, ikke også? Så det kunne godt være, der hvor man gerne ville have varmen ind, der skulle man bruge 2-lags. Og der man ville isolere, have fokus på det, skulle man bruge 3-lags. Så det var så lidt. Og så fik vi lavet hele huset, og det gik fint og så videre. Det ser sådan ud. Og så sagde vi, ja, så skal vi lave parkering. Ja, hvad skal vi lave? Skal vi lave asfalt eller noget? Og så væltede det hele regnskabet.
Så, og det, der måtte vi så sige, nej, det kan vi ikke. Der bliver vi nødt til at tænke i nogle andre termer, ikke også? Så man har meget fokus på bygningen, og så glemmer man lige pludselig, at det er også hele, og det er også jeres opgave, gårdrummet, ikke også? Har jo betydning også i forhold til, det er jo ikke kun bygningskomponenterne, men det er jo ligesom, at man må se projektet som helhed. Så den står også klar ude i Lystrup. Kan man sikkert tage ud og se, hvis man gerne vil. Det sidste projekt, det er fra et klimaprojekt i Langkaparken, som er en renovering af en almen boligforening, som er et af de projekter, som var et af de første. Nu ser vi jo flere af dem, både i Rosenhøj og Gellerupparken. Men det var et af de allerførste, som, hvor konkurrencer blev udskrevet i 2009, og vi afleverede, hvad skal man sige, konkurrenceforslaget, uden at det skulle tegnes noget. Det var det ikke interesseret i. De ville faktisk gerne høre, hvad vores tanker var omkring inddragelse af brugere og alt sådan noget. Og det er et af de mest spændende projekter, jeg har været med i. Jeg kunne snakke flere timer om det her, og det skal jeg nok lade være med. Men det var sådan en, hvor det, der var den største aha-oplevelse for mig i det her projekt, det er, hvor vigtigt det er at have beboerne med. Fordi dem, der i sidste ende stemmer ja. Og ja, de fokuserer på huslejestigninger. Det skal der helst ikke være nogen af. Og ja, de fokuserer på, om de får hjælp til at pakke ned. Og ja, de fokuserer på, om de skal genhuses et sted. Og det var sådan, at de havde ansat en kommunikationsmedarbejder, den her boligforening. De havde ligesom sat sig som mål, at ligegyldigt, hvad beboerne spurgte om, så skulle foreningen kunne svare ja. Så var der ældre dame, der sagde, ja, men jeg kan ikke så godt pakke min flyttekasse ned, det er tungt for mig at bære. Vi sender nogen til hjælp dig. Så vendte hun tilbage. Ja, men jeg kan ikke så godt lide, at der kommer fremmede mænd i mit hus. Du pakker selv ned, så kommer nogen og hjælper dig. Jamen hvad nu, hvis jeg nu flytter til en anden lejlighed, hvis jeg nu godt kan lide det? For det er så stort et område, så man regner med, at ligesom, folk kunne genhuses i området. Det var ligesom, de skulle ikke renoveres, mens de boede der. Så jamen, så bliver du bare boende, uden huslejestigning. Okay, og hvad så, hvis jeg vil flytte tilbage? Jamen du kan også bo i en møbleret lejlighed, hvis du vil, og opbevare dine møbler. Altså alle ting har det ligesom sat for. Men så skal man så finde, det var sådan en blok, jeg kan ikke huske helt på stående arm, men der er rigtig mange blokke derude, og vi skulle ligesom have fundet ud af, hvad fanden var det, vi skulle lave det her på. Den her var ikke meningen, at de skulle lave resten af området på, men de skulle lave den som et, ligesom som et, en prototype, hvor nogle af de tiltag kunne inspirere dem til at løse renovering andre steder, fordi de lå ligesom for, at de skulle vedligeholde deres bygninger. Så når de er i gang, så kan de lige så godt gøre det lidt bedre. De var sådan, det er ikke et ghettoområde, men de var i, hvad skal man sige, i kommunens, under kommunens briller om, at de var på kanten til at blive det. Det er ikke noget, de ville tale om selv. Der var mange, der var meget stolte over at bo der, men man sagde, at de var sådan, de ville gerne trække nogle flere ressourcestærke beboere til. Og det synes de, at der kunne de godt bruge bæredygtighed som et af de her ting. Så det var også en af de ting, de lavede. Når de så vælger den der blok, så var der jo en meget, meget engageret afdelingsbestyrelse, som ligesom var med til at drive hele den her proces, for der var 800 lejligheder derude i alt, ikke også? Og de skulle alle sammen stemme ja og være med og engageret. Bare det at få folk lukket til et beboermøde, det kunne ikke lade sig gøre. Så de måtte simpelthen ud og banke dør og hive folk ud og gå med sedler, og der blev udgivet aviser osv. Og når de så skulle pege på, hvilken blok det skulle være, så sad afdelingsbestyrelsen helt stille og tænkte, det skal i hvert fald ikke være min. Altså, de må gerne gøre det alle andre steder. Altså, sådan tænkte man jo selv, ikke også? Og så havde vi nogle heftige diskussioner, og blandt andet med ham forretningsmanden. Han sagde, ja, vi snakker om, at hvor vigtigt det er, at man vælger en blok, hvor der er flest repræsentanter fra afdelingsbestyrelsen. For de er jo nødt til at gå foran. Men selv inde på bestyrelsen, hvor de ligesom var med på det her, var det ligesom svært at så sige, er det virkelig min blok? Er det virkelig min lejlighed? Er det virkelig mig, der skal genhuses og sådan noget? Og det blev overtalt, og de gjorde det. Og det endte jo faktisk med, at nu er det den populærste blok i hele området. Nu vil alle bo der, fordi det blev nogle super lækre lejligheder. Det er bare med at gennemgå det der. Så det er et fantastisk projekt i forhold til social bæredygtighed. Og jeg har ikke en tegning af det. Det ser sådan her ud. Og det jeg vil sige, som bare sådan en lille kommentar i forhold til integreret design. Det der kunne bedst betale sig, det var hvis man pakkede det hele ind udefra. Og det har jeg talt med nogen om af jer omkring. At man pakker det hele ind udefra, fordi så har man styr på tæthed, man har styr på, hvor meget isolering. Og så er der fast kuldebruger, kan man sige. Fordi det her, det er beton, det hele, så der er masser af kuldebruger i det her. Det er nogle lukkede altaner, de var lukket i forvejen. Men hvis man nu lader isoleringen herude og klimaskærmen herude, så betyder det jo, at de tidligere altaner, det blev ekstra boligareal. Og når vi så regnede på det, så betyder det, at de kom over det antal kvadratmeter, hvor de må få boligsikring. Så det kunne vi ikke. Så den teknisk bedste løsning, det var at lægge klimaskærmen derude,
Men på grund af reglerne omkring boligsikring, så ville de aldrig nogensinde stemme ja til det her. Så vi var nødt til at imødekomme dem. Så derfor så har vi lavet to klimaskærme. Der er en her, hvor der er et trælagsvindue, en trælagsdør, og så er der en her. Fordi vi ved jo også godt, hvad der sker, når de flytter ind. Så åbner de op, køber en lille varmer og sætter ud på altanen. Og så skal jo så fiser varmen ud alligevel. Så det var ligesom, vi vidste jo på erfaringen, at de gør det, så det var vi nødt til at gøre. Og så skal det så lige siges, at den der trælags altan der, gamle fru Jensen på 85, hun kunne ikke lige, det havde ikke sådan set kom. Det havde hun lidt problem med at åbne, at de er jo ret tunge, de der. Så, men det var sådan, det var der, hvor den tekniske optimering måtte stå tilbage for reglerne omkring boligsektoren. Så ja, det er et andet projekt, der hedder Bolig Plus, som var konkurrence i 2008. Det blev bygget nu i Søborg, jeg har ikke nogen billeder med. Det her, det er en proces, som de har tegnet med tilbage, hvor de har været projektet igennem for at se, hvordan var det egentlig, vi arbejdede sammen, og hvem var det, der kom ind på, hvornår. Så sådan kan det også være, så roligt, at man prøver på, der har de i høj grad arbejdet til fra. Så ganske kort om, hvordan temaet kan bruges til opgave. I skal selvfølgelig have snakket med jeres vision, ambition, målsætninger. Hvis ikke er færdig med det nu, så prøv at gøre det færdigt i dag. Aftale, hvor meget tid I må afsætte til det, så siger man, det er det, vi går efter. Så skal I finde ud af, hvad det er for nogle temaer, der er, nogle indbyrdes relationer mellem dem, og hvordan I kan understøtte den her vision. Hvornår I byder ind med de forskellige fagligheder, og i forhold til sommerskolens fase. I har 2 uger tilbage, og ikke ret meget mere. Og så beskrive den og visualisere den. Når I laver jeres egen IDP-beskrivelse i bookletten, så skal I fokusere på hvad, hvem, hvornår og hvorfor. I får den her, jeg uploader den her præsentation bagefter, så I får den. Der er lidt mere om, jeg har ikke skrevet alle kilder på, men det er nogle af dem. Den her bog, det var en, som vi lavede sammen med Henning Larsens tegnestue i 2008. Den findes ikke, desværre ikke længere hardcopy, men den findes i jeres materialer. Og hvad hedder det? Det er sådan, synes jeg, en, der beskriver den danske kontekst. De fleste andre, der findes, det er nogle på engelsk, som forholder sig lidt mere et globalt perspektiv. Jeg har også taget den her med. Den handler om jordskælv. Det skal ikke tage af. Der står mange guldkorn i den her, som handler om, hvordan arkitekt og ingeniør arbejder sammen. Så til sidst, hvordan kommer I videre herfra? Når I så går i gang med at diskutere, husk at afstemme, hvor lang tid vi bruger for det her, så det ikke bare er noget, der løber løbsk. Erkend, at processen kan ændre sig undervejs. Det kan være, at I har lagt en plan. Det kan være, at I har tegnet en rigtig flot figur. Men det kan også være, at den skal ændre sig lidt undervejs. Sådan bliver det. Man bliver nødt til at lave små justeringer. Og lad være med at gøre det for kompliceret. Prøv at holde det simpelt, uden alt for mange temaer osv. Og så tag fat i modsætningen og lad det være startskuddet. Og så tag nogle temaer frem fra jeres tværfaglige bygningsregistrering. Jeg håber, I har haft diskussion med hinanden om, hvad det var, I kiggede på derude, hvad det var, jeres faglighed så eller havde øjne på, hvad I fik ud af det, hvad der måske mangler. Og så træk de emner ud, som kunne have betydning for den her proces. Og så jongle lidt rundt på den og tænk på, hvornår kunne de komme, hvornår giver det mening, er der nogle gentagelser, og hvem er det, der byder ind på hver. Nogle gange så kan det være overlap, så er det 2 fagligheder indover. Yes. Så vil vi tage en lille pause. Har I nogle spørgsmål til det her? Nej. Hvad hedder det? Vi tager en lille pause på